piger. Godmorgen. Vi har fået nogle papirer fra en visitator omkring Viggo Sørensen, som vi skal have ind hos os. Ja. Hun har så oplyst om, at Viggo er faldet en del gange og har haft nogle brækket sit ben. Okay. Og han har et hoftebrud, osteoporose, og han er blind, så han skal jo have noget hjælp. Det skal han. Han har lidt nedsat funktionsevner, så lidt hjælp skal han jo så have, ikke? Og han flytter ind om en måned, og vi havde tænkt os, at han skulle have 501. Ej, det er lige ved siden af Torben. Det er lige ved siden af Torben, og det var fordi vi tænkte, at Torben er sådan en livsglad mand, at han kunne måske sætte noget gang i. Og Torben er også mere social. Så. Han er social, og det er Viggo ikke så meget, så det er jo rart, vi sætter. Ja, det sætter helt andet. Ja, at han kommer til at bo ved ham og få noget livsglæde, for lige nu så har han ikke lyst til at komme på plejehjem, for hvorfor skal jeg det? Ja. Men jeg har aftalt med sønnen, som bliver den pårørende, at vi skal ud til ham og have et møde og fortælle, hvad er plejehjem, hvad kan vi tilbyde ham, og så fortælle, hvad han kan få sine møbler med, og hvad for møbler han kan få. Hvornår skal det? Jamen, det havde jeg faktisk tænkt mig, at vi skulle i næste uge. Og jeg tænkte på, hvem der havde lyst til at tage med mig ud. Ja, det vil jeg gerne. Vil du gerne det? Ja, det er synes. Jeg tænkte, vi tog lige en folder med, og fik fortalt ham, Det er fint. hvad han er tildelt og sådan. Ja. Men det siger vi bare, Ja. og så ser vi på det til den tid. Yes. Mm. Okay.